Vi cyklede en tur herud til Monsons gårdbutik, Berit og jeg, fordi jeg har ikke været herude, og Berit hun ville gerne med en tur ud. Og da det så var godt vejr nu her, så tænkte vi, at det var lige nu, så vi tog vores kaffe og madpakke med. Og vi elsker økologi. Ja, begge to. Men da vi kommer til, så starter vi selvfølgelig inde i butikken for at se, hvad vi har. Og de har godt nok meget lækre ting. Og så vil vi jo selvfølgelig lige nyde lidt medbragt mad. Og så går vi jo herover til hønsen og nyder og se på, hvor godt de egentlig har det. Det er fantastisk, at de nyder livet, ligesom vi andre vi gør. Ja, det er dejligt. Det er dejligt at se. Altså, jeg kunne godt tænke mig at tage mine børn og børnebørn med herud til Mogens butik. Jeg synes, det er, som Berit siger, en lækker butik med masser af dejlige varer, økologiske varer. Jeg kommer også igen, men det bliver sammen med Ulla.